der er vi blevet i Sverige, ligesom i sidste uge. Vi er taget op mellem Malmø og Lund, og her ligger vi og træsker rundt i en hansestad. Det lyder virkelig, virkelig syret, men det er ikke desto mindre det, vi gør. Vi er nemlig taget til Jakriborg, og Jakriborg, det er jo fuldstændig ligesom at gå rundt i Lübeck eller Stralsund eller Hamburg eller en hvilken som helst anden af de gamle middelalderlige hansesteder. De der karakteristiske spidse husgavle og vinduer i lange rækker og brostensbelagte torve osv. Det er simpelthen en hansestad. Det eneste unikke ved den her, det er, den er bygget i 1998. Det er en fuldstændig spritny by. Så det her, det er altså en hansested med indlagt vand og varme og telefoner og alt muligt andet moderne. Det er simpelthen to brødre, Jan og Christer Berggren, der begge to er ingeniører, der havde den her vision om at bygge nye boligområder, men med inspiration fra de gamle hansesteder. Og de har simpelthen følt det her, og så opkaldt det efter sig selv, Jakriborg, Jan og Christer. Og stemningsfuldt det er her i hvert fald. Man må heller ikke køre i bil herinde. Det kræver særlig tilladelse. Der er parkeringspladser uden for byen, hvor man værsgo må stille sine biler herinde. Der færdes man til fods eller, tænker jeg, på cykel. Der står på cykler rundt omkring på torvet her. Jakriborg er selvfølgelig en illusion. Det er en flugt i en drømmeverden. Men det er gjort ret effektivt. Man har for eksempel afskærmet sig mod de moderne modbydeligheder, som man nogle gange er nødt til at have, som for eksempel en togstation. Sådan en ville lidt ødelægge oplevelsen. Hvad gør man så? Jo, så lægger man den lige udkanten af byen, og så bygger man som en bymur til at skærme udsynet mod togstationen, mod banelæmet og i en vis grad larmen derfra, komplet med vægtergang og tegltag og alt, hvad der hører til. Den har ikke noget praktisk formål. Det er bare en afgrænsning for byen. Det er bare den sidste kulisse, der sikrer oplevelsen her. Selvfølgelig er det en vidunderlig, herlig og beskyttet version af middelalderen. Der er jo ingen af os, som i virkeligheden ville have lyst til at opleve middelalderen sådan i den virkelige virkelighed, for det har været en rigtig, rigtig barsk omgang. Men her, det er sådan en slags Legoland for middelaldernørder. Det er, man kan gå rundt og nyde stemningen, og det er rigtig, rigtig gennemført. Og en lille smule korn. Se, hele projektet her er blevet kritiseret temmelig voldsomt. Der er også mange, der er ret vilde med det, men der er altså også folk, der har virkelig tværet fuldstændig ud. Man beskylder det for at være politiagtigt, for at være noget phony overfladisk. Vi leger med historien, vi isolerer os, det er en virkelighedsflugt det her. Og det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt. Det er en kulisse, det har ikke noget som helst på middelalder at gøre. Men det er altså ikke første gang, man har gjort det. Det der med at skue bagud i historien og kigge på arkitektoniske træk, som man egentlig har synes har fungeret tidligere, og tage det op igen, det er ikke spor nyt overhovedet. Og det der med at eftergøre middelalderen, det har vi altså også ret mange eksempler på, til med nogen, som de fleste vil synes er ret vellykket. Tænk på sådan noget som det tårn, som Big Ben hænger i London, hele parlamentsbygningen. Det er osom middelalder, det er drivende gotik. Men det er bygget i 1800-tallet. Det er simpelthen, man skuer bagud, vi er forelskede i middelalderen, og den forelskelse, den afspejler sig i den måde, vi bygger på. Så vi efterligner, vi eftergør. Det er der ikke noget usædvanligt i. Det er, at parlamentet og Big Ben-tårnet i London, det har ligget der i 150 år. Det her, det har ligget her i ikke engang 10 år. Så kom igen om 100 år og se, hvordan folk så synes om det her. Det er simpelthen slet ikke nødvendigvis nogen dårlige ting. Og under alle omstændigheder, så er Jakriborg et hyggeligt sted at spacere rundt. Så skulle man komme på de her kanter, så kan vi varmt anbefale, at man smider bilen ude i det 21. århundrede, og så tager et smut tilbage til det 15. århundrede.